Velkommen til præsentationen af juni måneds vin. Juni måned håber vi på bliver dejlig varm og solrig, så vi kan komme ud i haven og ud på terrassen og nyde livet. Det er juni måned, der har vi jo også Sankt Hans fest, studenterfester, måske også firmafester. Og til sådan nogle lejligheder, også når det er varmt, der er det vigtigt, at man ikke tager alt for alkoholstærke vine. Der skal man have nogle ukomplicerede vine, som samtidig er friske og gode i smagen. Og der har vi valgt 3 bag-in-box vine. Altså bag-in-box, det betyder jo vin i pose. Og det er 3 liters bag-in-box, vi har her. Der har vi valgt en hvid, en rosé og en rød. Det er en praktisk boks, der har med at gøre. Det er nemt at tappe fra den over i en karaffel eller over i et glas. Og efter man har åbnet den, så kan den holde sig i 6 uger. Vores friske hvidvin egner sig godt til lette sommerretter eller til fisk og rejer. Det samme gælder roséen og vores rødvin. En fyldig, dejlig rødvin er jo god til sådan en grillaften med en dejlig rød grillbøf. Vi har den på tilbud her i juni måned. Det koster normalt 89 kroner for 3 liter, men i juni måned får du 3 bokse for 249 kroner. God fornøjelse, god sommer.